Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Som I nok kan se i titlen, så skal vi i dag lave noget helt andet, end hvad vi normalt plejer. Ikke noget Wish, ikke noget Fortnite, ikke noget Fall Guys, for i dag der skal vi nemlig lave is. For et par dage siden kom jeg nemlig forbi en video, lavet af Signe Krav, hvor hun laver is med forskellige madprodukter. Hun laver en ølis, en flødeskumsis og en ketchupis. Jeg kan i hvert fald huske, det var lige de tre. Og jeg tænkte, hvorfor ikke lave vores egen udgave af det? Og eftersom jeg laver gaming her på min kanal, så skal vi lave en gaming edition is. Men husk at tjekke Signe Kravs video ud, for det er jo hende, jeg har fået inspiration fra. Men vi skal i dag som sagt lave vores egen gaming edition is. Og jeg har de her forme, som jeg har købt på Wish for like 2-3 år siden, som jeg rigtig skulle have vist i en Wish-video, men vi kom aldrig dertil. Så jeg har altså de her forme liggende, så man kan lave sin egen swap-up-is, og det tænkte jeg, hvorfor ikke bruge dem? Det store spørgsmål er jo så, hvad er en gaming-is? Og hvis der er noget, vi i hvert fald forbinder med gaming, så er det 100% energidrikke. Og derfor har jeg tænkt, at vi skal fylde dem her op med de bedste energidrikke, der er derude for at lave den perfekte gaming-is. Det skal dog lige siges her, at husk at have tilladelse af jeres forældre til at købe energidrikke, hvis det er i under 16. Der er rigtig, rigtig meget sukker og rigtig meget koffein i energidrikke, og det er altså ikke for alle aldre. Jeg er 23 år, og jeg kan nogle gange godt få det lidt dårlige energidrikke, fordi der er så meget sukker og koffein i, så sørg nu for, at I har tilladelse af jeres forældre til at købe det, sådan så at vi ikke kommer ud i noget ballade. Men vi skal altså fylde dem her op med energidrikke. Og min favorit energidrik, som jeg også tror kunne være den bedste is nogensinde, det er 100% Manco Loco. Jeg elsker Manco Loco for Monster, det er bare gudedrupper, og jeg tror, at det kunne være den bedste is, det tror jeg helt ærligt. En anden is, jeg også synes er helt fantastisk, det er den gule Monster. Jeg kan ikke huske, hvad den 100% hedder, men det er sådan en citron energidrik, og den smager altså også bare så godt. Hvad for en energidrik, der skal være i den tredje is, det ved jeg ikke helt, og jeg er lidt usikker, men det kan være, at vi finder en god energidrik, når vi skal ned og handle lige om lidt. Men vi skal ned og købe tre energidrikke nu, og vi har en tilbage, og jeg tænker, at de tre energidrikke, vi køber, dem blander vi ned i en, så vi får sådan lidt en sjov forskellig farvet energidrik is. Den tror jeg kunne smage ret sjovt. Men lad os hoppe ned og købe noget energidrik. Jeg er nu hjemme fra min shoppingtur, og I fik set, at jeg fik købt tre energidrikke, og det er de her tre. Hvis I var lidt usikre, det er Manco Loco, det er The Doctor, den energidrik, jeg snakkede om lidt tidligere, som er den her citron energidrik. Og så har jeg fået købt den her Cult Supreme. Jeg har ikke smagt den før, så det bliver lidt af en overraskelse. Den hedder Supreme, så jeg tænkte, at det var et meget fancy ord for en energidrik, så den skulle vi i hvert fald have. Så jeg tænkte bare, at vi smutter ind i køkkenet og får sat dem her på frys. Halløjsa, vi er nu inde i køkkenet, og vi skal til at samle dem her, og det bliver rigtig, rigtig interessant. Jeg har valgt at sige, at den her, den skal selvfølgelig i den grønne, fordi den er grøn, den blå i den blå, og den gule i den gule orange farve. Så ved vi i hvert fald, hvorfor en der er hvad, og så har jeg taget sådan nogle glas her, fordi jeg tænker ikke, at de kan stå af sig selv. Jeg tænker, det er bedst, hvis de står i et glas og ligesom bliver holdt op, ellers så tror jeg, det går helt galt. Men lad os egentlig bare få samlet den første. Vi starter ud med Kult. Jeg dufter lige hurtigt inden. Den her dufter lidt af sådan en standard energidrik, så jeg tænker, at den er meget klassisk. Og jeg tror, jeg fik hældt noget i her, og nu skal proppen så på. Og vi må helst ikke hælde for meget i, for ellers så tror jeg ikke, proppen kan være dernede. Vi prøver nu Manco Loco her, som er min favorit energidrik. Sådan der. Sådan er den, når man har lange negle. Så prøver vi. Sådan der. There we go. Ej, men det er simpelthen så smart det her. Den tredje skal selvfølgelig være vores doktor her. Skal vi lige se, om vi kan vente den om? Perfekt. Vi laver nu den sidste, som skal være en blanding af de her tre. Og de er jo alle sammen gule. Så det bliver lidt interessant, om vi kan kende forskel på dem. Men vi hælder lidt af den her i. Og lidt af den her. Lidt af den her. Og de er nok blandet sig ned i selve isen. Så det kommer nok til at blive sådan lidt en Manco Loco citron energidrik-agtig et eller andet stil. Det her er nu vores fire is med de her tre energidrikke. De her, de skal altså bare fryse nu, og så vender jeg tilbage, når det er, at de er klar.
Jeg er så klar til endelig at smage de her is. De har været i fryseren i over 24 timer, og de har bare ventet på mig, de har kaldt på mig, og jeg har lige taget dem ud, og de står herovre på bordet, så lad mig vise jer min dejlige is. Som I nok kan se, så har jeg lige taget dem ud i fryseren, og jeg har faktisk delt dem i sådan et Nutella-glas, så de stod lige så fint inde i fryseren. Og nu skal vi se, om de smager godt eller ej. Jeg ved ikke lige helt, hvorfor jeg er så spændt på at smage de her is, fordi det er jo bare energidrik, der er frosset ned. Men jeg er bare så stor fan af Manco Loco, og hvem kunne ikke tænke sig at smage en is lavet af Manco Loco? Og jeg mener, det er den blå, der er Manco Loco, så jeg tænker, det er den, vi tager først. Den er sådan poppet lidt her, så det er lidt interessant, men det ser ud til, at det stadigvæk fungerer. Den dufter ikke rigtig af noget. Jeg tror bare, vi skal poppe dem her op. Det er fucking koldt. Vi arbejder på sagen. 2 timer senere, folkens. Kom så! Altså, det er jo købt på Wish, det her. Så havde man forventet for meget. Altså, jeg har totalt kvast isen inde i midten. Altså, med en skub op is, der ryger isen jo bare op. Men jeg har totalt kvast den her inde i midten. Okay, der kom lidt der. Mmm! Oh my god! Det er de bedste is, jeg nogensinde har fået sodavandsis. Jeg sælger ideen til Monster. Please, lav is med jeres energidrikke. Wow, den er god. Jeg kunne bare lave dem alle 4 med Manco Loco. Fuck, det er godt. Den smager virkelig, virkelig kraftig. Men man nok kan se blikket halvvejs. Den er lidt kvast nede i bunden. Jeg lægger lige den her til siden, og så prøver jeg lige at smage de andre. Men jeg ved godt, det er lidt mærkeligt at lave is nu i forhold til sommeren over. Men de har bare slået sådan 27 grader, den her kommende uge. Så det er et godt tidspunkt, jeg har valgt at gøre det her. Hvad for en, der skal være min næste, det tænker jeg den grønne. Og den grønne, det var den her Kult Supreme, tror jeg den hed. Og den duftede lidt af sådan standard energidrik-agtig. Den er også standard energidrik-farvet, tror jeg. Den her brune en. Jeg kan simpelthen ikke få dem op, altså. Wow. Holy shit. Fuck, de er gode, de her is. Jeg havde virkelig, virkelig dårlige forventninger. De er fucking gode, de her is. Hvad sker der? Den her, den er okay. Altså, den smager, som den skal smage. Men det er jo bare en standard energidrik, så jeg føler ikke, at smagen er sådan wow generelt. Jeg kan godt lide at drikke min energidrik med en eller anden form for smag, som ikke bare den her typiske energidrik. Den kan man jo få alle steder. Og det er også derfor, jeg er så stor fan af Manco Loco. Men vi skal nu have den orange, som vi kalder orange-gul, og det er den her citron i. Og den har vi måske smagt før i andre former for is, fordi citron er sådan ret standard. Jeg bruger kraftigt med længere tid på at åbne isen, jeg gjorde at fylde dem i. Come on! Den er altså knækket i midten igen. Men jeg kan ikke gøre noget. Den her ser insane ud. Den er gul. Flot gul. Wow! Oh, jeg følte lige, at jeg sådan tog en bid af en sådan rigtig citron. Det var godt nok, det var syrligt. Den er ret syrlig faktisk. Og det er de Monsters energidrikke jo også. Jeg føler i hvert fald, at de er meget syrlige og meget søde i det. Og især den her med citron fra Monster. Og det er isen altså også. Den er meget, den rammer lige smagsløgne på en helt anden måde. Den smager f***ing godt. Men den minder meget om en anden klassisk is, der smager af citron. Jeg kunne godt minde lidt om citronsuppe faktisk. Bare i en sodavandsis og ikke flødeis, men den smager ret godt. Meget syrlig. Meget syrlig, så man kan godt smage, at det ikke er en standard citronis. Og lidt mere sådan, ja, en monsteris, det kan man godt smage. Jeg svæver, det her er legit den bedste video, jeg nogensinde har lavet. Jeg ved godt, at der er nogle af jer derude, der har lyst til at dræbe mig, fordi jeg spiser isen i stedet for at slikke på isen. Men jeg føler ikke lige for at slikke på en sodavandsis foran jer. Den sidste is nu, det er den her blanding, vi har lavet af citron, Manco Loco og den her Supreme. Og nu vil vi se, om den smager godt. Okay, det er ret interessant det her. Så jeg får en blanding af alle 3 energidrikke i én sådan bid. Jeg kan ikke smage super meget Manco Loco, men jeg kan smage kulten og efterfulgt af citronen. Men den der kultsmag, den er ret intens. Ej, det smager virkelig, virkelig mystisk. Jeg tror, hvis kulten ikke havde været i, så tror jeg, den havde været bedre. Jeg føler ikke rigtig, at kulten passer til citronen og passionsfrugtagtigt. Men altså, det er da okay, I guess. Den er lidt interessant. Den er ikke lige så god som de andre. Og jeg vil 100% sige Manco Loco eller citronen vinder. Jeg vil dog sige, at jeg er ret overrasket over, at smagen er så intens, fordi det havde jeg ikke forventet. Jeg var lidt nervøs for, at smagen ville falde med af, når den kom i fryseren og nogle ting. Men den er
den er ret god, og nu kommer der jo godt sommervejr, så det kan jo være, at, at jeg skal spise rigtig mange is. Rigtig, rigtig mange is. Men jeg synes 100%, at jeg skal sende den her idé videre til Monster, og så får vi lavet Monsteris, og så kommer jeg til at være på reklamer over det hele på internettet med mig, der sælger Monsteris. Tusind tak til alle jer, der har set med for den her video og været med til at se det her crazy eksperiment, jeg har lavet. Hvis I derude skulle bestemme, hvad for en energidrik vil I så gerne have skulle være til en is? Det kan jo være, at jeg lige skal lave en part 2, hvor I derude får lov til at bestemme, hvad for en energidrik jeg skal fryse ned. Men endnu en gang, tusind tak fordi I så med, og ses vi næste gang. Hej hej!